stærkt felt. Alle sammen nogen, der har repræsenteret Danmark. Ligger relativt sammen nu. Det er et Bagsværd, der lige ligger og fører her med en længde hen over 2 længder faktisk hen over 1000 meter mærket. Halvvejs gennem løbet. Så godt disponeret. Meget. Kom forbi. Det er lidt urolig vand. Ja. På vej ned til det bedre vand her. Men hvad det bliver mellem anden og tredje og fjerde, det bliver spændende at se. Det er meget mere godt. Men altså en meget god føring, som Bagsværd har taget her på feltet, må man sige. Ja. Otto og Oscar. Højt tempo, de holder. Var det også sådan, at I regnede med, at det skulle falde ud? At Bagsværd skulle ligge så godt i feltet her? Altså, jeg troede, at Holstebro ville ligge lidt længere oppe. Men, men jeg tænkte godt, at Bagsværd ville kunne følge med i hvert fald. Men det kan de i hvert fald også, kan man sige. Ja. De klarer det godt. Virkelig, virkelig godt her. Så de nærmer sig 500 meter mærket. Og de er ikke kun kommet godt igennem det mindre gode vand nede på de første 1000. De er altså også trukket fra her Bagsværd på den tredje 500. Ja. Så har vi Roskilde tættest på. Holstebro over ved skoven. Gode billeder. Det ligger også tæt anden, tredje. Det bliver spændende at se, om der bliver hvilke slutspurter, der bliver sat ind og hvornår. Ja. Og her passerer Bagsværd 500 meter mærket. Fører. Ligner nogen, der har overskud. Meget. Det er god roning af de to drenge der. Meget. Ligner at Holstebro er ved at trække fra Roskilde. Okay. Ja, det er stadigvæk meget godt samlet. Det er virkelig godt samlet her. Det er god konkurrence, det her. Ja. Godt niveau. Men det at gå op. Men det ser træt ud her i Roskildes både tættest på os. Ja, handler om bare holde den. Og kameraet panorerer ned for at finde Bagsværd dernede. Der ligger noget foran. Virkelig godt, at vi nærmer os de sidste 200 meter her for Bagsværd. Og de har altså godt højt tempo. De har godt drevet i båden. De passer meget godt sammen, de to her, Otto og Oscar. Godt samråd. Virkelig godt. Og sammen i mange år. Det bliver spændende slutspurt her. Ja, det er virkelig spændende. Det virker til at komme Bagsværd. Der kom de over målstregen. Sikkert. Og så kommer Lyngby. Stærkt. Og Lyngby. Hold da op, Lyngby. Tager Lyngby Holstebro. Nej, var det helt fantastisk. Hold da op. Hold da op, en slutspurt. Hold da op.